Solen udsender kortbølgede UV-stråler, som bliver sendt ud i rummet. Nogle af disse vil trænge igennem vores atmosfære. Hvis vi tager udgangspunkt i, at solstrålen er på 100%, og de trænger igennem vores atmosfære, kan vi se, at der bliver cirka tabt 26% af energien i strålen, ved at det bliver reflekteret tilbage ud i rummet. Udover at en større del bliver reflekteret på skyerne, bliver ca. 23% absorberet i selve skyen i form af varme. Den resterende 51% bliver så sendt ned mod jordens overflade, hvor at 47% bliver absorberet som diverse former. Den største form er varme, også kendt som infrarøde stråler. Disse stråler er kortbølgede i modsætning til solens normalt. De 4 resterende procent bliver jo så reflekteret tilbage ud i rummet. Nu hvor der så er blevet tilføjet en enorm mængde varme til jorden, så skal denne varme jo også leveres tilbage på jorden. En enorm mængde af varme bliver absorberet i havet og bliver så sendt op som vanddamp og bliver til skyer. Og på et tidspunkt vil det så komme tilbage til jorden i form af regn. Dog bliver meget af varmen i skyerne efterhånden sendt tilbage ud i rummet som infrarøde skyer. Dog bliver al varme fra jorden ikke til skyer. Den resterende del bliver til ganske almindelig varme, som på et tidspunkt vil blive returneret til atmosfæren.